alle sammen, og velkommen til den her video. Gæt, jeg har fået en fritidshus. Jeg håber, jeg får rigtig mange gode like, ja. Og så selvfølgelig med dem her er selvfølgelig sådan nogle, man kan bestille over nettet, men man kan selvfølgelig også købe den i butikkerne. Men med dem, jeg ved ikke om de gør det med i butikkerne, men dem jeg fik, der følte i hvert fald sådan nogle klistermærker med, som man selv kan klistre på. Der er også mange flere. Ja, men tusind tak fordi I så med til den her video. Må rigtig godt smide rigtig godt like på. Vi ses. Hej.